Hvad har det her og det her produkt til fælles? Det er, at supermarkederne taber penge på dem, hver gang de sælger dem. Men hvis de aktivt taber penge på de produkter, de sælger, hvordan kan det så være, at de år efter år laver rekordomsætning? Alle de her produkter kaldes for loss leaders, og er varer, der er prissat så billigt, at butikkerne taber penge på dem, når de sælger dem. Med stor konkurrence blandt supermarkedskæderne i Danmark, kæmper de nemlig alle sammen for, at du skal vælge deres butik frem for konkurrentens. Og her er en af de bedste måder at sikre, at du træder ind i deres butik, at varerne virker vanvittigt billige. Men så snart du træder ind i butikken, så er målet for dem at få dig til at bruge flere penge, end du havde regnet med, så de kan vinde de penge, de har tabt på deres tilbudsvarer tilbage. Og det er de altså rigtig gode til. For supermarkeder er nemlig ikke bare butikker, men hyperoptimerede profitmaskiner, der bruger data, psykologi, adfærdsdesign, prisarkitektur og fysisk butiksdesign til at påvirke dine beslutninger. Og så snart du altså først er trådt ind i supermarkedet, bruger de et utal af tricks for at øge din basket size, altså mængden af varer, som er i din kur, når du først står ved kassen. Måske har du lagt mærke til, at mange af de varer, som butikkerne sætter fokus på i deres tilbudsaviser, er ting som kød, brød, kaffe og ost. Det er varer, som enten har en høj værdi for os forbrugere, og derfor sikrer en større chance for, at vi træder ind i døren, eller varer med det, man kalder for en høj attach rate. En høj attach rate betyder i korte træk, hvor effektiv en vare er til at skabe mere salg på andre varer, når du er nede at handle. Eksempelvis køber du sjældent brød uden også at købe pålæg, eller hvis du skal have spaghetti med kødsauce, køber du ikke kun kød, men også pasta, grøntsager, tomater og parmesanost. Noget som også kaldes for cross-category pass-through, hvor tilbud på eksempelvis kød også driver salg i andre produktkategorier. Og det er altså bare nogle af de tricks, hvorpå virksomhederne tjener deres penge hjem igen, når de taber penge på deres loss leaders. Og skal vi dykke ned i nogle af de andre tricks, som supermarkederne bruger, så skriv en kommentar.